Goddag, NetDate.dk. Matteo med her i dag. Vi er ude i det dejlige vejr, og jeg vil prøve at dele en lille ting med jer her i dag. Og det er et lille tankeeksperiment. Noget jeg kom frem til i sin tid, da jeg begyndte at snakke med virkelig mange kvinder. Det jeg hurtigt fandt ud af, det var, at når man gik op og gav en hel masse komplimenter, så fungerede det faktisk ikke som planlagt. Og det gik ikke særlig godt. Undskyld. Jeg synes bare, du så mega godt ud, og jeg vil prøve at invitere dig på en drink. Som I kan se, der fungerer det ikke helt optimalt at gå op og bare give en hel masse komplimenter, fordi det er ligesom, når der kommer en tigger op til en på gaden, og ligesom siger, hey, du må have en god dag, og så videre. Men man tænker konstant på, at det ikke er ægte. Det er ingenuine. Og man tænker, hvad vil han have fra mig, den her tigger? Hvad er det, han er ude efter? Så det vi ligesom vil prøve at gøre, det som I skal prøve at gøre, om det så er en ægte samtale ude på et diskotek, eller om det er online, for eksempel NetDate.dk. Hey, I ser ud til en fantastisk dag. Jeg har faktisk en ekstremt god dag. Jeg hedder Matteo forresten. Ida, hej. Goddag. Jeg har en god dag. Jeg var på sommerferie. Okay, hvor er du? Vi har først lige fået sommer. Jeg er lige på sommerferie. Skal du ud at rejse? Jeg er ikke selv ud at rejse. Jeg skal til Kypern. Hvor skal I hen? Halvanden? Ja. Altså, hvor langt skal du være med? Og som I kan se, hvis man ligesom går op og deler noget om sig selv, og ligesom spørger ind til dem 100% real, så fungerer det meget bedre, i stedet for at gå op og give en hel masse komplimenter, som man egentlig ikke mener. Og det er det, jeg vil have, I skal forsøge jer med, og se, hvordan det fungerer med jer. Det fungerer for jer, når I sidder for eksempel online på NetDate.dk, og vil sende et brev til en kvinde. Så prøv som et lille tankeeksperiment at droppe alle komplimenterne. Og bare skriv noget om jer selv, og hvordan I har det. Og se, hvordan det fungerer. Det var alt for den her gang. Matteo.